Niklas Pedersen, 0-0 mod Vendsyssel. Er du mest tilfreds med, at det ikke ender med et nederlag, eller er ærgerlig over, at det ikke bliver til 3 point? Jeg er nok mest ærgerlig over, at vi ikke får de alle 3 point. Jeg synes, vi spiller langt hen ad vejen til at få 3 point, men jeg synes ikke, at især vores indlægsspil er ikke godt nok i dag i forhold til, hvad vi så i sidste uge. Så på sidste tredjedel kunne jeg godt tænke mig, at vi var lidt skarpere i forhold til, hvor mange gunstige situationer vi egentlig kommer i. Hvad er det, der ikke lykkes? Er det ganske enkelt bare den individuelle kvalitet, der svigter i dag, eller hvad er det, du vil Ja, det kan du godt sige. Altså, jeg synes jo, mange af de indlæg, vi slår, rammer vi direkte ind på Okusund, og så står han og clearer den. Det skulle vi selvfølgelig have gjort bedre for at få skabt nogle større chancer, og så er der nogle situationer rundt omkring feltet, hvor vi tager den forkerte beslutning. Så det er selvfølgelig ærgerligt over lige nu, men på den anden side så får vi point og holder Vendsyssel under, så det må vi også være tilfredse. Nu venter der så 9 dage, inden der venter en hjemmekamp mod Hillerød, og i alt 4 kampe på 2 ugers tid. Hvordan skal I forberede jer på den her meget, meget intense periode, som der kommer om de her 9 dage? Ja, men det gør vi jo individuelt med spillerne. Der er nogen, der kræver lidt mere restitutionstid end de andre, så det tager vi med dem, og så har vi det, som man selv siger, 9 dage til at forberede Hillerød. Dem skal vi bruge så godt som muligt for spillerne friske, og så kigger vi på Hillerød og prøver at se, om vi kan lave en præstation, der matcher præstationen i dag, men får lagt på sidste tredjedel. Så håber jeg, at vi kan gå ud og lave en god kamp mod Hillerød og forhåbentlig få 3 point. Tak.